At bo alment, og dermed fælles, er, at man deles om de omkostninger, der skal afholdes. Dog kan nogle omkostninger begrænses, hvis man benytter sig af egen trækningsret i Landsbyggefonden. Og situationen lige nu er, at de fleste boligorganisationer har penge stående hos os. Penge, som godt nok står og trækker renter, men penge, som i stedet kunne skabe værdi i boligorganisationen, ude i de enkelte afdelinger, for beboerne. Men hvad er egen trækningsret egentlig? Egen trækningsret er et tilskud, der kan søges om til delvis finansiering af forbedrings- og opretningsarbejder med videre. Tilskud ydes af midler fra de A- og G-bidrag, som almene boligafdelinger, der er taget i brug før henholdsvis 1963-1970, indbetaler til fonden. Den enkelte boligorganisation har midlerne stående på en særskilt konto i fonden. Pengene tilhører boligorganisationen og ikke den enkelte afdeling. Men hvad kan pengene i egen trækningsret helt præcis bruges til? Egen trækningsret gives for eksempel til om- og tilbygning, modernisering, miljøforbedrende foranstaltninger, særligt udgiftskrævende opretningsarbejder, brandsikring, byfornyelse og forbedringer af bygninger med socialt og kulturelle formål. Skal en boligafdeling for eksempel foretage en omfattende renovering af facader, installation af centralvarme eller udbedring af andre byggetekniske problemer, kan organisationer søge om anvendelse af egen trækningsret op til 2/3 af de samlede omkostninger. Det er dog vigtigt at huske, at trækningsretten kan bruges til renovering og ikke almindelig og planlagt vedligeholdelse. Undtagelsen er dog, hvis det drejer sig om særligt krævende opretningsarbejder eller miljøforbedrende foranstaltninger, som er forbedring af bebyggelsens omgivelser. Så det kan være projekter lige fra installering af solceller til etablering af nye kloakker og fra anlæggelse af nyt gårdmiljø til sammenlægning af lejligheder. Ikke blot projekter, der er med til at øge afdelingens værdi, men også projekter, der oftest er med til at øge den oplevede værdi af en afdeling. Vi ved, at de tiltag, der er mest populære blandt beboerne, netop er disse. Og så er der også projekter, der som oftest kan være med til at sikre, at afdelingerne også er attraktive i fremtiden for både eksisterende og fremtidige beboere. Lejlighedssammenlægninger giver for eksempel mere plads til børnefamilier, og en afdeling kan ændre sammensætning, når man påbegynder netop projekter som lejlighedssammenlægninger eller anlægning af børnevenlige gårdmiljøer. Før igangsætningen af et forbedrings- og opretningsarbejde skal der indgives ansøgning hos Landsbyggefonden. Ansøgningen kan foretages direkte på punktet selvbetjeninger på lbf.dk. Her vil I også blive guidet i forhold til, hvilke krav og formalia, der skal opfyldes, inden ansøgningen kan afsendes. Egen trækningsret kan hjælpe med udviklingen i jeres boligorganisation.